tænker, det er en fis i en hornlygt. Men jeg køber det og prøver det. Og jeg vil så sige, at jeg sover væsentligt bedre om natten, når jeg tager det. Jeg vil sige, at folk skal prøve Azonor, hvis de enten selv snorker, eller de kender en, der snorker. Altså, det er ikke, der er ikke nogen bivirkninger ved det, så det er bare at prøve det. Og hvis det ikke virker, jamen, så har man i hvert fald givet det et forsøg. Men det har virket på mig, så jeg tænker også, at det virker på andre. Nu har jeg brugt det et par år, og de første par gange, der skal man lige vende sig til det der, at det er en næsespray, og de skal have lov at løbe ned i svælget på en. Man vender sig til det, og jeg har ikke nogen bivirkninger ved det, andet end jeg sover bedre, og det er jo en fantastisk bivirkning, jeg har. Altså, når jeg ikke får det taget, så vågner jeg flere gange i løbet af natten ved, at jeg er tør i munden, eller jeg vågner ved, at jeg kan høre mig selv snorke. Så de dage, jeg tager det, der sover jeg væsentligt tungere og længere, faktisk. For jeg skal ikke vågne af mig selv.